Velkommen til alle sammen. Det her det er vores første webinar. Vi har selvfølgelig prøvet at lave en generalprøve på det, så vi håber på, at der ikke er alt for mange tekniske udfordringer, men I må tilgive os, hvis det skulle være tilfældet. Vi kommer til at lægge det her online på vores hjemmeside, hvor vi har med at starte et vidensunivers op, og der skal den her video så ligge til, at andre nybegyndere inden for cyber, de har mulighed for at tilgå materialet efterfølgende. Om mig. Jeg hedder Bjarke. Jeg er iværksætter. Det har været de sidste 2,5 år inden det. Der var jeg sælger inden for IT-sikkerhed. Så sætter jeg meget stor pris på community, og cyber-communityet er en helt særlig ting, og jeg elsker at give til både communityet og til samfundet, og derfor er det også derfor, at jeg prøver at lave den her webinar-serie. Privat kommer jeg fra Aarhus, og jeg er gift med min kone, sjovt nok, og tilsammen har vi 3 børn. Inden vi starter, som jeg har sagt, vi optager, og vi kommer til at lægge det online på vores hjemmeside. I kommer også til at få optagelsen. Skulle der være nogen, der har lyst til at få nogle slides, der er også nogle lister med nogle gratis redskaber i slutningen, og så videre, så kan I få det. Vi har en Q&A-session i slutningen, og der bliver jeg bare hængende ind til alle spørgsmål, de er besvaret. Vi har prøvet at strukturere sådan, at Q&A er til os, og I kan jo spørge anonymt, hvis I vil. Chat er til de andre deltagere i webinaret. Christoffer, min kollega, sidder herovre, og han styrer spørgsmålene. Hvis der kommer nogen ind, som er, hvor jeg har forklaret et eller andet for lidt, eller en forkortelse, jeg skulle have stavet ud, så rækker Christoffer lige hånden op og fortæller Bjarke, at den her skal vi have nu. Alternativt, eller ellers så tager vi alle spørgsmålene til sidst. Her der er den dagsorden, jeg har lagt op, og det er sådan delt ind i 3 kategorier, og den ene det er what's all the fuss? Hvorfor er cyber lige pludselig noget, vi snakker om? Og det er delt op i, hvad er omfanget egentlig, hvorfor gør de det? Og så en lille smule om, hvordan gør de det? Og why should I care? Hvorfor er det her relevant for små virksomheder, som det her webinar jo er mindet til? Og hvad er bare FUD eller FUD, og det står for Fear, Uncertainty and Doubt. Jeg prøver at holde 3-bogstavsforkortelserne til et minimum, men den tager vi alligevel med. Der bliver brugt rigtig mange skræmmebilleder på cyber, og det er meget svært at navigere i, hvad skal man lytte til, hvad skal man ikke lytte til, og det vil jeg prøve at se, om jeg kan sætte et par ord på. Så er der nogle gratis redskaber, og det er, jeg kommer til at løbe noget proaktivt og reaktivt igennem, og langt hovedparten af risikoen for små virksomheder, det kan man altså tage med gratis tools, og dem vil jeg præsentere for jer, hvor der både er, hvilke teknologier jeg vil mene, I skal gå efter, og så er der også nogle navne på, hvor I kan få de her teknologier henne gratis. Så til sidst er der selvfølgelig opsamling og Q&A. Så har vi alt det, vi ikke når i dag, og det er nok næsten lige så vigtigt. Og det her det er ikke nogen fyldestgørende liste, men der er mange af de her ting her, man kunne holde et helt lange kursusdage omkring, hvis man skal forstå det. Men vi kommer ikke til at snakke ret meget om governance, risk and compliance, som ellers er et kæmpe ben inden for cyberuniverset. Vi kommer ikke til at snakke ret meget om NIS2. Vi kommer slet ikke til at snakke om NIS2 andet end nu. Det er et EU-lovgivningssæt, og vi plejer at kalde det GDPR for cyber. Vi kommer ikke til at snakke om offensive analyser. Vi kommer heller ikke til at snakke ret meget om defensiv hærdning. Vi kommer ikke til at snakke om OT-sikkerhed, og der plejer vi at kalde det IT-sikkerhed på betongulv. Så det er dem, der er styret af PLC'er, og det er meget ofte produktionslinjer og sådan noget. Vi kommer ikke til at snakke i dybden om CM, SOC og IR. Jeg kommer lige til at nævne IR en lille smule. Og vi kommer ikke til at snakke ret meget om logs, som også er et stort emne. Jeg kommer lige til at nævne det for en kort bemærkning. Men det er alt det her, vi ikke når. Og det er mange meget store emner. Men hvis vi skal holde på en time, så er vi nødt til at være effektive med, hvad vi udvælger at tale om. Så har vi første punkt på dagsordenen, og det er
Hvorfor er cyber noget, vi taler om? Der er sådan en rimelig almen konsensus om, at udgifterne til cyberkriminalitet på verdensplan, de ligger sådan et sted imellem 9 og 10 billioner danske eller dollars. Og her der har jeg bare valgt en grafik fra Bloomberg, der viser det meget rystende faktum, hvis ikke man kendte det i forvejen, at hvis man tager alt cyberkriminalitet på verdensplan, så vil det faktisk være verdens 3. største land. Og hvor vi jo åbenlyst har USA og Kina i spidsen, så er de faktisk dobbelt så store som Tyskland og Japan til sammen. Og der er jo mange af os, der nok kan huske, at vi for nogle år siden snakkede om, at data var det nye olie. Olie- og gasindustrien i 2024, hvor de her tal også er fra, var på lige under 6 billioner dollars. Så det er 50% større end olie- og gasindustrien. Og det synes jeg personligt selv er nogle enorme tal, der virkelig sætter det i kontekst, at det her det er altså virkelig en ting, der rammer hele verden, og det er en kæmpe ting. Fremskrivninger og estimaterne af, hvordan de her tal de kommer til at udvikle sig, så allerede i 2029 forventes cyberkriminalitet at overhale Kinas BNP, selvom at de har god fart på deres udvikling. Så det er jo lige om lidt, og jeg har ikke set fremskrivninger på, hvornår de overhaler USA, men det skal også nok komme. Og hvorfor er det det? Jamen, det er fordi IT-sikkerhed er en perfekt kriminalitet. Der er ingen risiko. Der er ingen udbyttemulighederne for et ransomware-angreb eller fraud, som jeg har med her, er enormt meget større, end hvad de ellers kan opnå. Hvis vi forestiller os russiske hackere, det er meget ofte dem, vi ser i Europa, og dem der plager de danske virksomheder og infrastruktur. Hvis alternativet var, at du skulle arbejde i en kulmine hele dit liv, så ville du, hvad du ellers kunne have tjent på et liv, det ville du mere eller mindre kunne tjene på et angreb mod en dansk virksomhed. Og de har i Østen, der bliver det her betragtet som Robin Hood, at alle de her stakkels fattige østerlinge, der stjæler for de rige, fede kapitalister og overfører penge, sådan lidt ufrivillig ulandsstøtte, og overfører pengene til det fattige russiske militær, der så kan bruge dem på raketter i Ukraine. Så længe at de sørger for at rette deres aktiviteter mod fjender i det politiske landskab, så er det faktisk noget, der påskyndes af de 4 slyngelstater, kunne man kalde dem. Det er klart overvejende Rusland i Europa, der laver cyberkriminaliteten. Så har vi Kina, der har en hel del industrispionage. Så har vi Iran og Nordkorea. Der er noget mindre, og de er ikke særlig aktive i Europa. Det er mestendels i deres egne regioner, Sydkorea og Israel, eller rettet mod USA. Men det er absolut Rusland, vi ser mest hos os. Og hvordan er fordelingen af den her cyberkriminalitet så? Der er den larmende ransomware, hvor det jo, altså man får lagt sin infrastruktur ned, og man får sit live-miljø og sin backup, oftest også backup, får man krypteret, og så er det bare at betale, fordi der er altså en kode, man ikke kender. Det er den, der larmer, det er den, der man ville tro er størst, men faktisk så er estimaterne, at det er 50-50 i forhold til fraud. Og fraud, det er bare altså simpelthen low-tech, det er spam, eller phishing-forsøg, og det er, at man impersonater folk internt i virksomheden. Vi kender det som CEO og CFO-fraud. Og det er en utrolig
nem måde at lave cyberkriminalitet på, fordi det kræver ikke nogen teknologi, det kræver lidt social engineering, og så kræver det, at man sætter sig ind i, hvem er nøglepersonerne, og så bare håbe på, at de ikke har ordentlige processer for, hvordan de kører tingene. Det skal nævnes, at altså både grafikken, jeg havde før, og de tal, jeg står og siger her, der er kæmpe mørketal i vores branche, fordi der er så mange, der ikke har lyst til at fortælle, hvis de bliver ramt af et ransomware-angreb, eller hvis de bliver snydt. På anekdotebasis kan jeg fortælle, at jeg har en kunde, de gik offentligt i medierne med det, og fortalte, at vi er blevet ramt af ransomware, og vi gør, hvad vi kan, og de fik også en masse sympati i medierne, og IT-chefen derfra, han fortæller, jamen Bjarke, jeg vil hellere lade den her virksomhed gå konkurs, end jeg vil indrømme, at vi er blevet hacket igen. Fordi det er kun noget, du kan tillade dig at fortælle én gang. Og estimaterne fra IR-teams, det er de her incident responders, det er dem, der kommer ud og smider russerne ud igen, når de først er kommet ind. Der er estimaterne, at de har jo de sande tal, hvor mange sager der egentlig er. De fortæller, at cirka 3% af de her cases er noget, os i branchen hører om, og så yderligere forventes det, at kun 10% af de cases, som vi hører om, er det, der ligesom slipper ud til offentligheden. Så det er jo enormt store mørketal. Og fraud skal du faktisk ikke rapportere. Jo, du skal jo redegøre for, hvor dine penge de er forsvundet hen i et årsregnskab, men der er ikke datatilsyn, du har indberetningspligt til, på samme måde som hvis du har mistet data i et ransomware-angreb. Et par anekdoter, jeg kunne sætte på de forskellige ting. Ransomware, det er jo hacker, og det kan godt lyde så lidt high-tech-ish. Det er det faktisk ikke nødvendigvis altid. Nogle af de kendte cases, vi kan snakke om, det er for eksempel Uber, der blev lagt ned. Det var noget så simpelt som et MFA-spam. Så der var bare en, der blev ved med at sidde og prøve at spamme en person til at godkende en tofaktor-godkendelse. Og til sidst blev han træt af, eller troede, det var en fejl, eller så prøvede han at godkende. Vupti, så var der en hacker, der smuttede ind, og så blev de ramt af ransomware. Jeg har også en sådan lidt mere low-tech anekdote på, hvordan ransomware også kan fremtræde. Jeg blev kontaktet af en grushandler i Nordjylland, og han havde fået de der sådan dumme hackere ind, og de ville have nogle penge, og det gad han ikke. Og der blev oprettet en dialog med hackeren og siger, at jeg har printet alle mine ordre 3 uger ud i fremtiden, og I kan bare hoppe i havet, jeg gider ikke det der. Og de fandt ud af, at de fik ikke nogen penge ud af ham her. Han var for lille, og han havde for nemt ved at undvære sit IT, fordi han var en gammel papirmand. Så de rullede faktisk bare det hele tilbage, øjensynligt, og så fik han sit IT tilbage, og han havde jo ikke lige tænkt over, okay, måske skulle lige tage hente de koder eller et eller andet. Så sad de bare og fulgte med på indersiden, og så en fredag eftermiddag, hvor han gik hjem fra arbejde, så havde de jo fundet ud af, hvordan hans arbejdsgang var, og hvordan hans dialog var med hans kunder og sådan noget. Og så havde de simpelthen sendt til hele hans kundeliste, havde de så sendt malware-inficerede pdf'er, og alle hans kunder, de minder jo lidt om ham, og de stoler på ham. Så selvfølgelig åbner de det, og så fik de bare spredt deres angreb ud til alle hans kunder, og så havde han altså et rigtig stort forklaringsproblem efterfølgende. Så det behøver ikke altid være mega high-tech. Det kan... Angreb, de kan komme i mange forskellige former og størrelser. Det behøver ikke altid være en nation, der angriber en anden, og med ting, der aldrig har set før. Så det kan faktisk godt være relativt low-tech. I forhold til fraud, der har jeg en, som jeg kan ikke altid sådan helt, om jeg kan finde ud af, synes jeg skal fortælle den, fordi den får sådan overdramatiseret, hvordan fraud kan være, men jeg synes, det er en meget sigende fortælling for, hvordan det kan være at være i den modtagende ende af sådan et angreb. Jeg talte med en CFO for nogle år siden, og
Jeg husker den meget, meget tydeligt, fordi vi var jævnaldrende, og han havde 3 børn, og det havde jeg ikke fået endnu på det tidspunkt. Og nogle gange, når du ikke har en IT-chef, så er det CFO'en, vi taler med. Og de var ved at købe en konkurrerende virksomhed, og de administrerende direktør var taget derned, og de havde aftalt godt, at jeg sender dig en regning tilbage, og så skal du bare overføre det her 2-cifrede millionbeløb, når jeg siger OK for det. Og de havde faktisk forsøgt at gøre nogle ting, og jeg ringer til dig, og så siger okay, nu, jeg sender den, og den kom også frem, måske et par minutter senere, men lige havde forventet, men han var også i udlandet, så det var der ikke ting over, og så overførte han det her millionbeløb som straks overførsel. Og så ringede den administrerende direktør et par timer senere, og så hvad de der penge der, hvor blev de af? Jamen, jeg har da overført dem. Og så var de udsat for det, der hedder man in the middle attack, hvor der er en, der har været opmærksom på, at der er en spændende kommunikation her, og så er de så opsnappet mailen fra direktøren, ændret kontonummeret og sendt det videre. Og fordi det jo alligevel var et udlandsk kontonummer, så har han ikke tænkt over det, og så har han overført pengene, og de var altså væk. Og det, der rammer mig så meget i den her historie, det er, at virksomheden overlevede lige med nød og næppe. Men han havde så meget skyld for sit ansvar i den sag, så han faktisk begik selvmord. Og det er jo selvfølgelig overhovedet ikke et klassisk udfald af en fraud, men for mig er det en meget rammende historie. For lige at vende tilbage. En ting, den tager vi her. Vi har, når man bliver ramt af ransomware, så skal man jo finde en måde at få dem her ud på, og det her, det taler ind i det her proaktive, reaktive, vi kommer til at tale om senere, fordi prisen på at få løst de her incidents, når de er der, de er meget, meget høje. Jeg har været med til at sende en regning på 250.000 til en lille jysk virksomhed for 2 tykke gutter, der kom med deres computer i en weekend. Så der er nogle store kræfter på spil i cyberbranchen. Perfekt kriminalitet, den har vi snakket om. Fordi det er risikofrit. Vi får aldrig nogensinde udleveret de her folk fra, lad os sige, Rusland. Altså Putin er jo ikke interesseret i at udlevere dem, og vi kan ikke bare tage over og hente dem. Og selv hvis de så bruger en masse tid på at afpresse de her folk, og de ikke lykkes, jamen, så er det bare videre til den næste. Hvor hvis jeg skulle forsøge at berige mig på det samme, så ville jeg være fysisk til stede, hvor jeg begår kriminaliteten. Og det er en meget high risk i forhold til reward ratio, hvor den er helt anderledes i cyber. Og det er det, der gør, at der er ikke noget, der kommer til at stoppe cyber. At det er en perfekt kriminalitet, og den er bare eksponentielt stigende, eller den er i hvert fald hastigt stigende. Vi oplever, at det er et as a service forretningsmetode efterhånden. Jeg kommer også til at vise jer 2 slides lige om lidt fra Lockbit, hvor at tidligere var det en hacker, der fandt en virksomhed, fik den første hook ind og rekognoserede og skulle sørge for, at de er persistent, så de har mange veje ind, og så også samtidig afpres. Men nu er det simpelthen blevet sådan, altså service, der er et kæmpe marked på dark web, hvor så er der folk, der specialiserer sig i for eksempel phishing mail eller spear phishing, hvor det sådan er social engineered til en specifik person. Og så kan han sælge den adgang. Jeg har nu den her liste med verificerede brugernavn og adgangskoder, og så er der, hvor betydningsfulde de er i virksomheden. Så er det en IT-chef eller administrerende direktør eller en receptionist. Så er det forskellige prissætninger. Der er simpelthen listepriser på de her ting. Og der kan du gå ind og købe en hel bulk af sådan nogle brugernavn og adgangskode kombinationer. Og så er der nogen, de specialiserer sig i at rekognoscere rundt i virksomheden og sige, okay, jamen, hvis du bare kører nogle af de kendte tools, så vil du i store virksomheder blive opdaget sådan der. Men du kan også være meget mere stealthy, som vi kalder det, og luske rundt i virksomheden. Så kan det være, du ikke bliver set. Og det er der nogen, der er rigtig dygtige til. Og så laver de nogle bagdøre ind,
Så selv hvis den første indgang den bliver opdaget, så har de stadig nogle andre hooks ind, og så skaber de deres persistence i virksomheden. Og så på et tidspunkt, og så kan de så sælge, og så er der nogen, der sætter et angreb ind og siger, godt, nu lukker vi for deres brugerstyring. Er det typisk et ransomware-angreb er så vanligvis, at du får fat i en højprivilegiebruger. I iværksætteri og små virksomheder er det meget ofte ejerlederen, der har global admin rights. Det er en rigtig dårlig idé, især hvis det er den bruger, man også bruger til dagligt. Men man får fat i de højeste privilegier, og så kan man simpelthen sådan lidt oversimplificeret lægge en kode ud på alle de andre brugere og backup, som de andre, som offeret ikke kender. Og så er det jo bare et spørgsmål, jamen vil du have låst op, så skal du betale. Og afpresning er også, altså det er big business. Der var nogen, der for nogle år siden hackede tilbage på sådan et indisk callcenter, hvor det er helt legitimt arbejde. De har almindelige mødetider, de har ferie. Hvis man havde barns første sygedag, så havde de det sikkert også. Men der var simpelthen nogen, der hackede baglæns i sådan et callcenter. Og så er det bare, hello, this is India. Du har et unik identifier for, at du er blevet afpresset. Okay, men du skal overføre så mange bitcoins til den her wallet. Nu skal jeg hjælpe dig med at få oprettet din wallet og sørge for, at du får vekslet. Så der er 24/7 service og det hele. Og det samme også på den software, de bruger. Der er de logbit, jeg viser lige om lidt, er en juridisk virksomhed i Rusland, der så har hovedparten af deres aktiviteter som ulovligt, men det er, altså de har det tilsvarende for russisk CVR-nummer, de har en hierarkisk struktur, de har employer branding og kageordning og det hele. Men de her indiske callcentre, de hjælper så dem, der er blevet afpresset med at få vekslet fra deres valuta til bitcoin, få flyttet det osv. Og som sagt også de her logbit, de har 24/7 support, de har, hører jeg, det er ikke fakta for, men det er en god anekdote om ikke andet. De har simpelthen afpresningsgaranti på, så hvis ikke du er tilfreds med det, du har købt, og ikke du har held til at afpresse de vestlige landes virksomheder, jamen så får du dine penge tilbage. Og det er jo simpelthen hele den her big business cyberkriminalitetsindustri, der bare er blevet sat på formel og er blevet effektiviseret. Og det er også et tydeligt tegn på, at det kommer aldrig nogen til at forsvinde. AI, som vi jo alle sammen snakker om, man kan ikke have et webinar uden at nævne AI, eller Trump, ham får jeg ikke snakke meget om desværre, så nu har han der. AI, det giver blandt andet hastighed. Vi ser, at for eksempel hvis du har operativsystem patches til din PC, til din Mac eller dine telefoner, så kan det godt være, at angriberne ikke har fundet en sårbarhed, men hvis du kan gå ind og læse de her patch notes, så kan du se, hvad er det for nogle huller, de går ind og lukker. Gud, der var et hul, det havde vi ikke set. Så kan de tage de her patch notes, lave og få det ind i en dertil bygget AI-motor, der siger, godt, er du sød at lave et script, der kan weaponize det her hul for mig, altså bygge det om til et våben. Så hvis man går og snøvler med at få patchet sine ting, så bliver man altså taget i en sårbarhed, der er kendt, men fordi hastigheden er øget så meget med AI, er det nu muligt at angribe dem, der bare er lidt for sløve til at få lukket de kendte huller. Og det er også en ny ting, vi ser i cyberuniverset. En ting, der kan berolige lytterne af det her, det er, at angriberen er stadig en forretningsmand. Fordi der er en cost-benefit ratio, at alle de her ting her, det er jo meget bekymrende for små virksomheder, der egentlig ikke har et budget og ikke har evner og sådan noget til at løse tingene. Ja, men I er heller ikke ret meget værd. Så langt hen ad vejen vil I kun blive taget i automatiseret angreb. Så I vil aldrig kunne forsvare jer mod en rigtig hacker, og slet ikke det, vi kalder nation state, men nu er det også fuldstændig ude af proportioner. Fordi det er simpelthen for raffineret. De kan tage og åbne døre, der ikke findes, og finde huller, man ikke anede var der og sådan noget. Men at tage og lige løfte sig op over nullinjer, og lige forstyrre på passwords, lade være med at genbruge dem, få nogle unikke, lidt komplekse kodeord, lidt tofaktor og sådan lidt. Der er nogle basale små ting, vi kommer til at snakke om i det proaktive.
Hvis I gør det, så er I altså hjulpet rigtig godt på vej, og så bliver I ikke taget i det, som bots de kan angribe jer med, og det er langt hen ad vejen. Det, der er jeres risiko. Og det er et nøglenedslagspunkt. Det er jeres risiko, og ikke hacker. Det er sjusk, og at I bliver taget i automatiserede ting. Den skal vi notere os, det faktum. Her der har vi 2 billeder fra Lockbit. Det er den her russiske virksomhed, der ikke alene sælger noget software, men de har også en markedsplads på Dark Web, hvor du kan gå ind, og så kan du simpelthen købe data fra de her virksomheder, der er blevet angrebet. Det er bare 2 random billeder, jeg har fundet. Den anden her, den næste, det er om Boring, som var sådan lidt en kendt sag dengang. Men her der kan I se, at det er i alle størrelser og i alle beløbsklasser, at det er deres afpresningssum, og så bliver det bare published efterfølgende, og så kan alle folk gå ind og købe adgang til deres R&D og deres kundedata. Vi havde EDC, der havde fået lækket en masse pas og betalingsoplysninger og sådan noget her i Danmark, hvis ikke man betaler sin ransomware. Og her der var den med Boring, som var en stor sag. De ville eller kunne ikke betale, så alt deres data det er blevet solgt på Dark Web. Næste afsnit, det er den, der hedder Why Should I Care? Og der kommer vi til at gå igennem beklager mit franske. Så kommer vi til at snakke om den generelle cyberrisiko for små virksomheder. Det er ret meget det, jeg lige fortalte dem, men vi tager lige og løber det igennem. Så har vi, at vi skal snakke omkring, hvad er jeres risikotolerance, hvad er jeres kronjuveler, og hvad er det for en afmålt indsats, I bør gøre. Så kommer vi til at snakke proaktivt og reaktivt. Dem har jeg på de næste par slides. Og så er der, hvordan laver vi det her til en positiv ting i virksomheden, fordi små virksomheder kæmper jo stort set altid med at lide likviditetsdøden. Hvis ikke man holder gang i hjulene og bruger al sin kraft på at rende fremad, så kan man ikke bruge tid og penge på at sikre sig. Men jeg har nogle business cases, hvor virksomheder faktisk er lykkes med at vende deres cyberinvestering til en positiv ting. Den render os lige igennem. Fuck FUD, det er en lidt fræk måde at sige fear, uncertainty and doubt. Der er nogen, der ikke holder sig for gode til at sælge på, og når man som lille ejerleder ikke er cyberentusiast, så ved man ikke, hvad man skal tro på, eller hvad man skal tage ind, og hvad man skal acceptere. Okay, det der, det er ikke for mig. Og når vi ser gule breaking-bjælker på TV2 News, der siger, Københavns Lufthavn under kæmpe angreb og sådan noget, og så viser det sig bare at være et DDoS-angreb, som bare er et overbelastningsangreb. Og jeg plejer altid at forklare folk, søde venner, det er det samme, vi gør ved skat i foråret. Vi overbelaster skat, fordi vi alle sammen er inde og se, om vi har regnet forkert, og i hvilken vej, om vi skal have penge tilbage i skat, eller vi skal betale. Det er nøjagtigt det samme, vi laver. Vi overbelaster bare deres hjemmesides kapacitet til at håndtere besøgende. Og så snart man stopper med at besøge dem, så genoprettes alting. Og det er jo FUD, eller det er jo fear, uncertainty and doubt, man slår på der. Så det er ikke alt, der er farligt, og det er ikke alt, man skal bekymre sig om, fordi man simpelthen ikke er i målgruppen. Som sagt, det her ransomware og sådan meget målrettet spearfishing på, at det lige præcis er dig, de gerne vil have, det finder vi overvejende usandsynligt. Det er ikke umuligt, selvfølgelig er det ikke det, men igen, vi skal tænke på den her cost-benefit-analyse, at de har også noget, de gerne vil opnå i forhold til deres tid, og jo, de kan bruge lang tid på at angribe Novo, for de kan få milliarder, og hvis de tager jer, så kan de få 5-10.000 eller et eller andet. Så vi skal balancere tingene, og det er så her, hvor vi skal have snakket om cyberrisikoen i små virksomheder. Det, der er den klart overvejende risiko, det er, at I ryger i noget automatiseret. Det kan være generelle phishing mails, og de er blevet bedre. De her nigeriske prinser, de er heldigvis stoppet. Men det kan faktisk være relativt raffineret, til trods for, at det er
generisk. Og vi ser det jo tit, jamen lige nu, altså, så ved jeg, der kører noget med andel energi og med nordlys og brobis og sådan. Så er der sådan forskellige kampagner, hvor det er noget, mange folk har. Vi oplever det også altid med skat i forbindelse med årsopgørelsen, og vi har momsen, så snart den kommer. Så de er jo heldigvis ikke dumme, eller desværre er de ikke dumme. Det er en risiko, at man hopper i sådan noget. Og den anden er, hvis man for eksempel har sommer 2025 som kode hele vejen rundt, og det er tofaktor, eller man bruger den samme e-mail og brugernavnskombination alle steder, fordi et eksempel, jeg altid plejer at bruge, som jeg så faktisk blev rettet i siden, at hestenettet, hvis man har en gammel bruger på hestenettet, og man bruger det samme brugernavn, samme adgangskode, som man gjorde dengang, så kan man helt sikkert godt regne med, at hestenettets database, den skal nok blive taget. Det er så her, hvor jeg er blevet rettet. Jeg har talt med ejeren af hestenettet tilfældigvis, og han siger, at de gør faktisk noget for det. Men lad det være, lad os ikke ødelægge en god historie med fakta. Fordi hvis den database så ryger, så vil de jo så sidde og prøve at lave password spraying ud, og bare spørge på alle de steder, de overhovedet kan komme til, og så er de bare computere og bots, der bare står og spørger, og så får de et flag hjem, er der nogen, der kalder det i vores branche, hvor de får besked om, at nu er der faktisk et succesfuldt login. Okay, det var så til hestegalleriet. Nå, okay, det er ikke så vigtigt. Men på et eller andet tidspunkt, så rammer de altså en global admin i et Microsoft-miljø, fordi man som iværksætter starter sin virksomhed med de samme oplysninger, og så får man ikke rettet det, fordi hvem gør det? Altså. Men så lige pludselig, så kan du altså blive taget, så kan hele din virksomhed blive lagt ned, fordi de kommer ind med de højeste privilegier overhovedet, og kan kryptere hele virksomheden, og lige pludselig så kan det være, at der er 10, 20, 30 menneskers familiers økonomiske eksistensgrundlag, der beror sig på, at du har brugt det samme login på hestenettet, som du har bygget din virksomhed op omkring. Så de her spray and pray automatiserede ting med genbrugte brugernavn og kodeordskombinationer er noget af det værste, man kan udsætte sig. Det er noget af den væsentligste risiko, små virksomheder kan løbe. Så hvis I vil gøre noget, og det kommer vi også til at snakke om i det proaktive her, få jer en person manager, få jer sat tofaktor, og som minimum på de væsentligste ting. Gå ind og forhold jer til, hvad er det, I ikke kan tåle at miste, og så gå ind og så lave en målrettet indsats der, og det er så det her med kronjuvelerne. Jamen har I noget R&D, der ligger på et bestemt drev, sørg lige for at beskytte det ekstra godt, og forklare folk, der er en grund til, at vi har et ekstra sikkerhedstrin her. Er det jeres kundelister? Er det jeres, whatever. Det kan være så mange ting. Gå ind, lav en risikovurdering af jeres virksomhed, og sig godt, hvad er det, vi virkelig ikke kan tåle at miste, og så start med at lave en afmålt indsats på det. Og så vil vi selvfølgelig vælge, altså også i den, hvad vi kalder en professionel bekymringsindustri, selvfølgelig sige, at selvfølgelig skal I gøre mere, men man skal ikke bruge 100 kroner på at forsvare en 50'er. Så lav afmålte indsatser og beskyt jeres kronjuveler. Lav en lille proaktiv indsats. Men sørg også for, at I har de væsentligste reaktive kapabiliteter. Fordi hvis man ikke har nogen som helst mulighed for at forsvare sig, og de er kommet ind, så er der 2 muligheder. At betale, eller få lækket alt sit data. Og lækket alt sit data, det er aldrig fedt, men det kan altså også have nogle ret store konsekvenser. Hvis du har R&D, jamen, så bliver det købt af konkurrerende virksomheder. Hvis du har sensitive kundedata, jamen, så kommer datatilsynet, og så er det altså offentliggjort, at du er blevet hacket, og så har du altså ret stor sandsynlighed for, at dine kunder ikke synes, du er ret fed at handle med. Måske første gang kan du slippe afsted med det, men derefter, så kan du nok opleve, at din kundebase den forsvinder, afhængig af kritikaliteten af det data, du mister. Hvis man skal lave en business case på det, der har jeg haft succes med at snakke business case med andre virksomheder, og her der er et par af dem, jeg har oplevet, der virker. Selvfølgelig, altså license to operate, license to sell, hvis du er dækket af sådan noget som NIS2, altså lovgivningssæt, der dikterer, at for at sælge i den her branche, skal du være compliant. Det gider vi ikke snakke om, fordi så er du ikke her, så ved du godt foran, antageligt. Men jeg oplever, at der er virksomheder, der
inkorporere cyberansvarligheden i deres pitch deck, i deres salgsmateriale osv. Og så oplever de faktisk, at der er cases, hvor den ligger og vipper. For eksempel webshop-udviklere. Hvis de ellers er ens, og det er samme teknologi, og man tror, man får det samme produkt for nogenlunde samme pris. Hvis den ene kan signalere, jamen her, der har vi styr på jeres data, så har de en højere rate for, at de vinder de her sager, der ligger og vipper. Og hvis ikke det skal være ret dyrt at gøre noget ved sin cyber, enten i intern tid, eller du køber nogle ekstra til det, så kan man faktisk ofte opleve, at det giver positiv return on investment på den. Den er ikke sådan lige til at få øje på med det samme, men den er faktisk mulighed at vende til et øget salg. Hvis selvfølgelig du mitigerer en forretningsrisiko, det vil altid være en god idé, men du kan faktisk også vende det til mere salg, så en større omsætning. En anden ting, jeg også har oplevet, det var, at jeg tog ud og hjalp en startup på 10 mand. De skulle i gang med deres Serie A-funding, som typisk er den tredje. Og det, at jeg kom ud og i 2 timer stod og skrev buzzwords på tavlen og fortalte dem, hvor dårligt de havde forsvaret sig, så tog de et billede af det og vedlagde til deres investor pitch deck. Og det, at de signalerede, at de var i proces, og de havde tænkt over tingene, gjorde faktisk, at de kunne hæve deres valuation. Så de fik flere penge af investoren, fordi jeg havde været ude 2 timer og snakke om, at cyber var noget, de skulle gøre noget ved. Så fik de også gjort en lille smule. Det var småtteri. Så overordnet set, så var det egentlig bare det, at de havde tænkt over det, og de havde signaleret over for investoren, den her risiko er noget, vi har taget til efterretning. Løven Morten Larsen fra Topics er rådgiver på en af mine virksomheder, og han fortæller også, at han synes, det vi går og laver i vores lille vækst, er enormt vigtigt, fordi investorer, de kan altså ikke lide tanken om, at hvis de smider 1 million eller et andet arbitrært tal efter nogen, og så forsvinder det egentlig bare, fordi de har sovet i timen på deres risici. Så investorer synes, det er rigtig fedt. Proaktivitet. Hvad kan man gøre, som er de lavest hængende frugter? Får du en password manager, der kommer en liste til sidst med steder, hvor du kan få det gratis. Personligt der bruger vi danske Unikey, fordi vi tror på historiefortællingen om europæiske og allerhelst danske alternativer. Så ved vi, hvor dataen bor, og vi føler os trygge omkring, at den etik og ansvarsfølelse, der er over for eksempel GDPR og den måde, vi driver forretninger på i Danmark, er efterlevet. Så skal du have 2-faktor. Godkendelse på alt, hvad der er vigtigt. Fordi hvis det bare er et brugernavn og kodeordskombination, uagtet at dit kodeord er svært, 30 cifre, du ikke kender, fordi det er sådan, det fungerer i en password manager, så på et eller andet tidspunkt kan den knækkes i princippet. Og især hvis du har gjort det for kort, eller du genbruger dine kodeord, så er det sådan rigtig skidt. Så derfor så skal du have et ekstra trin, og det kan være en 2-faktor, der kommer vi også til at gennemgå nogle teknologier, nogle udbydere af det. Der skal være et eller andet end en kombination af brugernavn og adgangskode, fordi det er simpelthen for usikkert. Så skal man have patchet sine ting. Igen det her med, at vi oplever, at AI øger hastigheden af angrebene, så er det bare dumt at gå og nøle. Vi har den legendariske NotPetya case, hvor Mærsk blev lagt ned. Det var et bevidst valg. Jeg kender CISO'en fra den tid. Han sagde, han havde gjort virksomheden opmærksom på, hvor vi har så den her sårbarhed. Den findes, og den er derude in the wild. Men dengang der var dogmet, at man skulle ikke patche, fordi der var service windows, man kunne risikere, at man knækkede tingene, og der var flade netværk, så dem, der sad i København, skulle føle, de sad ved siden af dem i Shanghai, elektronisk i hvert fald. Og i dag, der oplever vi bare, at sørg for, altså patching er en dyd, og det skal du simpelthen sørge for. Så sørg for at slå alt det patching til, du kan, sær på de sikkerhedsorienterede patches, er det væsentligt. Så skal du sørge for at styre på din domænesikkerhed, og det er en ting, jeg kun siger til iværksættere, fordi store virksomheder, de har styr på det. Men hvis du bare køber dit eget domæne på Simply, og du starter din egen Microsoft-licenser, så er dine domæner sat usikkert op. Og der er 3 ting, der hedder DMARC, SPF og DKIM, som er sådan nogle authentication-protokoller, hvor der bliver spurgt tilbage imod en kontrolinstans, hvis man prøver at udgive sig for at være
det her domæne. Jeg var selv lidt for sent til at få sikret Cyberminds og min første virksomhed, og der efter ganske kort tid, jamen så var det allerede bare sat op med russiske bots, der sad og sendte flere 100 mails ud i mit navn. Og ikke alene, så dine mails ender i spam hos alle folk, du bliver slagtet i søgemaskiner som for eksempel Google, fordi du tydeligt signalerer, at du er usikker, og det er ondsindede domæner altid, så Google kan faktisk ikke lide dig. Og du bliver jo misbrugt, så det kan have alverdens konsekvenser i forhold til, at der er folk, der impersonator. Så det skal man lige sørge for at styre på, og det er meget basalt. Det skal kun gøres én gang, og der findes guides til det på nettet, så er det for at få det gjort. Den sidste ting, det er basal beredskabsplan, og det behøver sådan set ikke være noget, du har skrevet ned, som sådan, det må du selvfølgelig gerne, men tag bare lige og tænk det til enden. Hvad sker der, hvis der er nogen, der ligger hele vores IT-system ned? Hvem ringer vi til? Har vi en backup? Har vi prøvet nogensinde at restore noget for den her backup, eller er det bare noget, vi håber på virker? Det hører til det reaktive, det her. Men tag lige bare og tænk det til enden. Hvad sker der, hvis der sker noget? Fordi meget ofte så bliver det sådan en høne uden hoved, der bare render rundt, og så lige pludselig så er det jo ejerlederen, der skal vide det hele, og det er det altså bare ikke altid ham, der har bedst til, eller hende, på den sags skyld. Det er vedkommende ikke altid den bedste til. Sørg for at finde ud af, hvem du kan ringe til. Er der nogen, der kender dit system? Har I nogle ansvarsroller internt? Er der nogen, der er dygtige til IT? Jamen så lad dem tage den. Reaktivt, der har vi backup. Få dig en backup. Test dem. Fordi hvis du ikke har det, så kan du ingenting gøre. Og backup kan sagtens blive en stor ting og en dyr ting. Men tag bare lav the basics. Har du Microsoft, slå din OneDrive backup til. Sørg for, at der er plads. Tjek lige, at den er beskyttet og sådan nogle ting. Fordi så har du en mulighed. Så kan den godt ligge bare snurre for sig selv. Hvis du gider lave noget restore-test af det, så fint. Men som minimum, få dig en backup. Og her var logs, og I er nævnt som det eneste tidspunkt. Og det er, hvis du vil forsøge at svare igen og smide russerne ud. Hvis du ikke har logs, så kan du gøre absolut nul og en fis. Fordi det er sporbarheden, der fortæller dem, der kan finde ud af at aflæse den slags, hvor de kommer ind hen, hvor er de hen, hvad har de lavet, og så kan man begynde at stride dem ud. Hvis ikke man har dem, så arbejder du i blinde, og så kan du ingenting gøre. Så kan du kun håbe på, at du kan starte fra kold jern, som vi kalder det, med din backup. Du kan ikke forsvare dig, uden at du har logs til, at incident responders de kan komme ud og gøre noget. Jeg kan fortælle, at det er meget, meget billigere at være proaktiv, end det er at være reaktiv. Så tag og gør en lille indsats for at løfte jer op over nullinjen. Det var super. Her der har vi en rapport, jeg lige har snippet ud fra Microsoft. Deres 2024 Threat Intelligence Reports. Og her der står bare hurtigt oversat, at identity attacks er stadigvæk det suverænt mest brugte i angrebsscenarier, og 99% af de her angreb, det er hvor man knækker eller kender kodeord. Og det her, det taler ind i, at I skal sørge for at få en password manager, I skal sørge for at få en tofaktor. Microsoft må vi antage er dem i verden, der har det bedste datasæt i forhold til at evaluere på de her på det store datasæt og trække de store linjer. De har, jeg tror, de nævner sådan noget 43 trillioner security logs, de kan måle på. Så det her, det er sådan det tætteste, vi kommer på den universelle sandhed. Så gør det. Så har vi det sidste punkt, og det er de gratis redskaber. Der har vi de proaktive her. Der har vi password managers, og hvis vi skal forsøge at tale til de mindste og til den laveste fællesnævner, til dem, der vitterligt ingen penge har. Vi har selv kørt med Bitwarden tidligere, og de har et fornuftigt free scheme, der er gratis til de enkelte brugere op til en vis størrelse. Du har også en fælles vault, som det hedder, hvor du kan dele nogle kodeord
Og altså, det er en afprøvet teknologi. Det er fra USA, som indtil for ganske nylig ikke var noget problem. Nu begynder vi at opleve, at der er en væsentlig kulturel skifte i EU, der hælder mod de her European Alternatives. Så vi ser flere og flere, der snakker om det. Hvor mange der sådan reelt handler på det, og I skal ikke forstå det her som om, nej, I må ikke røre amerikansk teknologi. Det er slet ikke det, der bliver sagt. Men hvis I vil, så findes der Luxembourgsk Passport, som har en gratis Community Edition, som det er ikke sådan super intuitivt setup, synes vi selv, men den er gratis, og det er et ret godt produkt, man får der. Personligt så bruger vi selv danske Unikey. Det har en licensomkostning, og det skal man selvfølgelig være indstillet på. Vi tager jo selvfølgelig vores egen medicin, og vi er IT-sikkerhedsentusiaster, så derfor er det jo selvfølgelig noget, vi gør. Man kan sagtens komme rigtig langt med noget gratis, og der kan man sagtens kigge mod Bitwarden, LastPass, OnePassword, alle de store, som har været her i mange år, kan I fint stole på. Og så er det, hvad for en free scheme passer lige til jer hos os selv. Der synes vi, at Bitwarden var det mest passende. Så har vi MFA. Der er der ikke sådan gode europæiske alternativer. Jeg foreslår altid bare, og det gør vi også selv, og at man bruger det styresystem, man nu har, og det kan være, typisk er det jo Microsoft. Danmark er Microsoft-land, ellers så kan du bruge Googles. Der er også noget, der hedder Duo, der fungerer fuldt ud lige så fint. Så brug nogle af dem, hvis du skal have de her telefonbaserede MFA'er, som er suverænt det mest almindelige. Så er der Windows Hello, og det er fordi, vi ser helst, at verden den går mere og mere hen imod det, vi kalder passwordless. Og det er, vi kender det fra MitID, at hvor dit login er egentlig bare, at du taster dit brugernavn, og så prompter du din 2FA, som så er dit kodeord, hvor det så er din biometri, dit ansigt eller dit fingeraftryk, som er meget svært at kopiere. Og det er den vej, vi gerne ser, verden går, men det tager lang tid at ændre. Det tager 10-20 år, eller et eller andet, før vi kommer ud af det. Men begynd at prøve at tænke ind, kan jeg bruge for eksempel sådan noget som Windows Hello, der er en biometrisk login-metode, og de her passwordless login-metoder. Hvis du absolut ikke vil nogen af de to, så kan du tage sms og mail. Det er noget mindre sikkert. De kan opsnappes. SMS kører på den her GSM-protokol, og folk, der er min alder, og jeg tænker, det er de fleste her, eller ældre, kan huske nem sms for 20 år siden, hvor du kunne sende sms'er på nettet. Og det er så set meget fint, dengang sms'er kostede nogle øre. Og det er der ikke så noget alarmerende i, men det der var vanvittigt, det var, at du kunne også udfylde, hvem er det fra? Så jeg kunne sende sms'er og udgive mig fra hver anden. Når vedkommende så svarede de så til en rigtig person, som modtog den ikke, men jeg kunne faktisk, GSM-protokollen er ikke stærkere, end at man i princippet kan udgive sig for hver anden. Så det er en svag protokol, der er usikker og gammeldags. Lad være med at bruge sms og mail to-faktor, hvis du kan finde det i dig til at sætte det andet op. Så har vi også nogle hardware-based, som ikke så mange bruger, men jeg vil lige nævne dem, hvor vi har den store, det er YubiKey. Så er der noget nyt, vi ser, der går ind og udfordrer til en helt anden pris, som hedder Token 2. Lad os ikke bruge alt for meget krudt på dem. De er ikke interessante for det segment, vi taler om her, men nu ved I, at de findes. Så har vi nogle gratis redskaber her. Nu begynder vi at bevæge os lidt ud af en tangent, hvor man måske kunne anfægte, hvorvidt at det her noget startup, de selv kommer til at bruge. Jeg har lagt dem her for, at hvis I vil, så kan I få det her slide deck, og så har I dem til, hvis det er. Nu tager vi lige lynhurtigt og løber dem igennem, og så skifter vi over efterfølgende, hvor vi så kan få svaret på nogle spørgsmål. En sårbarhedsscanner, og her der findes der rigtig mange, som de store virksomheder også bruger, altså dybt professionelle teknologier. Det, der kommer tættest på, som man kan bruge som gratis, er den, der hedder openvas.org. Sårbarhedsscannere, de går ind og scanner for kendte tekniske sårbarheder. Så hvis der er nogle patches, der ikke er blevet lukket, eller
uhensigtsmæssigheder i, hvad skal vi sige, basal konfiguration, fordi det er det, der ligger i hærdning, at man får konfigureret tingene ordentligt. Men du kan godt bruge de her sårbarhedsscanner til at lave sådan den første iteration af din hærdning og din sikkerhed. Man plejer, der er nogen, de spørger, hvor ofte skal jeg så køre det? Og ligesom vi siger om backup, at hvis dit backup og dit live-miljø ligger på samme server, så har du ingen backup. Det vender jeg lige tilbage til. Så er det også, at man siger, jamen det rigtige tidspunkt at starte en sårbarhedsscanner på, det er når den sidste, den stoppede. Så det er ikke sådan, at det burde du køre en gang i året, eller en gang hver halvår, eller en gang kvartalet. Det er der mange, der gør, for ligesom at have en proces omkring det. Men en sårbarhedsscanner, den kan du ikke køre ofte nok. Men hvis du vil køre dem, så får du et resultat ud, der kan være svært at tolke, og det her omkring, hvor du begynder at udfordre kompetencerne internt. Men det er en gratis måde at få øget sin hærdning, sin proaktive indsats ganske markant. Så er der VirusTotal, hvor du kan, hvis du er i tvivl, så kan du gå ind og tjekke, er den her hjemmeside, er den god nok? Er det en scam? Eller du kan få tjekket mails, så hvis du modtager noget, du er i tvivl om, så har VirusTotal en mailadresse, du kan forward den til, og sige, hey, er det her en kendt malware, der er blevet sendt med her? Og så kan de svare tilbage, vi kender den ikke. Det kan selvfølgelig stadig være cutting edge, og de bare ikke har fået den, eller fået kendskab til den endnu, men langt hen ad vejen, så får man et svar, man kan stole på dem. Så er der MX Toolbox, hvor man blandt andet kan tjekke for de her SPF, DGIM og DMARC. Den har flere andre funktionaliteter i sig, men det er også et ganske glimrende gratis open source teknologi, man kan bruge til at gå ind og få vurdere på sin sikkerhed. Så er der Have I Been Pwned. De har blandt andet, vi har også lagt en af deres API på vores hjemmeside, der kan du gå ind og tjekke, om dit brugernavn eller dit kodeord er blevet lækket. Jeg kunne godt, hvis det var lige, køre en live version af den her, hvor jeg faktisk tager et af mine gamle kodeord, som er blevet lækket, som har været i 4 forskellige læks, fordi der bare databaser, der ryger, og jeg var en tjuskepære dengang og genbrugt det samme kodeord. Der kan man gå ind og tjekke, er mit kodeord, er det kendt? Så har vi password checker online, og den gør, hvad den siger. Og det er, at man kan skrive sit password, og så får du den her vurdering af, at det er et ordentligt password. Der findes også alle de her matricer. Der er så mange, der har delt, hvor den skifter farve, eller skriver, hvor mange sekunder eller millisekunder det vil tage en computer at knække det. Men der er en dynamisk version af den der, hvor du kan gå ind og tjekke, er mit kodeord ordentligt? Og det her taler jo ikke helt ind i, hvad jeg ellers har sagt, at du skal have unikke kodeord. Men hvis ikke jeg kan overtale dig til en password manager, så skal du som minimum have et langt kodeord. Og du skal ikke have kodeord, eller password, du skal have en passphrase. Fordi der er 2 forskellige måder at knække kodeord. Det ene det er det, vi kalder brute force, og det er bare alle tegn, store og små cifre og specialtegn på alle pladser, og så prøver de bare alle kombinationer, og jo længere det bliver, jo eksponentielt meget sværere bliver det at knække. Så der er længden meget afgørende på brute force. Den anden det er det, vi kalder dictionary attack, og det er kendte kodeords kombinationer. Vi havde en case på et tidspunkt, hvor jeg var med til at hacke en af de, jeg gjorde ikke, det kan jeg ikke, men en af mine kollegaer hackede en af de regionale trafikselskaber, og vi havde hacket dem tidligere, hvor vi så havde givet dem nogle desinger på, tag lige og opdatere jeres passwordpolitik, og så levede han egentlig op til det, men han havde så valgt have a nice day 1 med et par store bogstaver og sådan noget. Han levede op til alle de formelle krav, men fordi have a nice day er en kendt kombination, som mange mennesker kan huske, så ligger den i dictionary attack, og så er den altså knækket sådan der. Så tag og få nogle passphrases. Få en sætning, der betyder noget for jer. Jeg kan 3 kodeord. Jeg kan den til min password manager, som er en lang sætning, der giver mening for mig omkring noget aldersforskel på familiemedlemmer og kælenavn og sådan noget. Og så har jeg en til den e-mail, jeg kan restore alting fra. Så den har et unikt kodeord, så hvis alt andet ryger, så ryger den ikke. Og så har jeg så sådan en tjuskekode, så hvis jeg skal oprette mig som medlem i Sport24 eller et eller andet, og jeg ikke får lov til at stå og gøre det igennem min passwordmanager, så har jeg en kode, der er okay til lige at taste ind sådan et sted. Det er de 3 koder, jeg har. Men få en passphrase, fordi der beskytter I jer mod brute forcing, og hvis I skriver en dansk, det er sådan lidt en overtro, men det der. Jeg tror selv på det, fordi de mest fyldestgørende dictionaries, det er selvfølgelig på engelsk, fordi engelsk er
det internationale sprog. Så jeg bruger en dansk sætning med et kælenavn i. Og så hvordan kan I tjekke jeres passwords online? Så er der Burp Suite. Nu begynder vi at komme ned i noget af det, der måske er lidt mere specifikt. Men hvis I har en webshop eller en webapplikation, så er Burp Suite rigtig godt til at tjekke, hvordan sikkerheden er i jeres applikation. Og det her, det siger jeg, fordi meget ofte dem, der har webapplikationer, de lever af deres webapplikationer. Så det er rigtig, rigtig skidt, hvis de går ned og hvis de bliver ødelagt. Så det er en oplagt mulighed til at prøve at lige lave et scan på sin webapp. Så der er AusMy SSL. Det er et sikkerhedscertifikat, og det tjekker, hvordan jeres sikkerhedscertifikater er på for eksempel jeres hjemmesider. Så der er What's My IP. Det er, hvordan er jeres synlighed på nettet. Ved den måde, I bliver fundet på, det er altid, at der bliver scannet rundt. Man siger gerne, at man bliver portscannet hver 40-20 sekund året rundt. Så der sidder angriberne altid og kigger efter, er der nogle åbninger, er der nogen, der har lavet en fejl. Og der kan man inde på What's My IP, der kan man gå ind og se noget af sin ekstern eksponerede angrebsflade, som vi kalder det. Så hvordan ser en angriber mig? Er der noget, der sådan bimler og bamler? Og så er der Spybot, Search and Destroy, den der Safer Networking, og det er bare den scanner for malware og spyware. Jeg lovede lige at komme tilbage til den med backup'en, og det tror jeg bliver det sidste, vi kan nå inden spørgsmålene. At hvis ens backup og live-miljø ligger på samme server, så har man ingen backup. Det er det, vi siger i branchen. Det gælder lidt mere for Enterprise, fordi ved de små virksomheder, der er det altså en cost-benefit-analyse af, hvor lang tid bruger jeg på at sikre mig, og hvor højt skal jeg hoppe for at gøre det ordentligt. Man kan blive ved med og smide penge efter IT-sikkerhed. Det kan sagtens bare være sådan et sort hul. Tag og lav de her afmålte indsatser, baseret på jeres risikovurdering af jeres kronjuveler, og en OneDrive backup, der er beskyttet med et kodeord og en tofaktor, er rigtig, rigtig mange gange bedre end en ekstern eller en båndet, du ligger under puden, og hvad der nu ellers er af best practice backup ude i sådan, hvad skal vi sige, det store miljø i virksomheder, der er større, og i enterprise-segmentet. Så lad være med at tro, lad være med ikke at lave en backup, fordi jeg har sagt, det her med live-miljø og backup, det er meget, meget bedre, at I gør det, end at I ikke gør noget. Men dem, der rigtig går op i deres sikkerhed, de vil altid have 3 instanser af deres backup. Så et live-miljø, en, hvad skal vi sige, nær backup, og så en adskilt fjern backup i et eller andet format. Det var 58 minutter. Tusind tak, fordi I lyttede med. Vi var meget spændt på at lave det webinar. Vi håber, det bliver starten på en serie, og der vil nu være mulighed for spørgsmål, så hvis I går op i den hedder Q&A deroppe, hvis ikke I allerede har været der, så skal I være meget velkommen til at stille spørgsmål. Og jeg bliver hængende her, indtil vi er færdige med de sidste spørgsmål. Så nu kigger jeg over på Christoffer og spørger. Der er ikke kommet nogen spørgsmål nu. Super. Jeg har selv været med til nogle af de her webinarer, hvor spørgsmålene de først opstår sådan her, efter jeg trækker vejret, og I har tid til at reflektere over tingene, og så skal man lige have tid til at formulere dem. Så jeg bliver lige hængende et par minutter og ser, skulle der dukke nogle spørgsmål op, så venter jeg lige på det. Og alternativt så bare tusind tak, fordi I var med til det her, vores første webinar. Vi var meget tilfreds med deltagertal på 12, og der bliver klappet. Tusind tak. Vi håber, at vi kan blive ved med at gøre det her til gavn og glæde for dem, der er efterladt på perronen. Det er meget bevidst, at jeg ikke har nævnt mit firmanavn og står og skærmer lidt for vores banner i baggrunden, der dækker for den grimme dør. For det er ikke det skal handle om. Det skal handle om, at der skal være hjælp tilgængelig til dem, der ikke har råd til at få den ordentlige hjælp. Fordi alle kan finde ud af at sælge til enterprise virksomheder. Det gør vi også selv i min anden virksomhed. Men der er simpelthen brug for, at der er nogen, der går ind og gør noget. Og der mener jeg, at forsøge at lave et vidensunivers, som er det, vi har startet på vores hjemmeside, hvor det her klip det kommer til at ligge, synes jeg er meget afgørende. Har jeg padlet længe nok til, at der er nogen, der har stillet et spørgsmål, eller
har alting bare været super fedt. Jeg tager lige en tår vand, og bliver lige hængende et par minutter mere, så kan vi se, om der kommer nogle spørgsmål. Du stikker lappen op derovre, Stoffer. Jens han spørger, om vi har optaget og ligger et link. Vi har optaget, og der kommer automatisk et link, hvor der vist for øvrigt også er en autotranskription. Så hvad jeg har stået og sagt og pillet mig i næsen inden, det kommer vist også med. Ja, deltagerne her får automatisk tilsendt et link eller en optagelse, hvad der er foregået her. Vi kommer til at lave en mildt redigeret, hvor det bare lige er, at vi lige klipper starten ud, indtil jeg siger velkommen til. Og så lægger vi det på hjemmesiden. Så ja, der kommer en version tilgængelig til jer, der har deltaget, og der kommer en version tilgængelig til dem, der ikke har deltaget. Så siger vi tusind tak for i dag. Tusind tak, fordi I deltog. Vi vil meget gerne høre feedback på, hvordan det har været at sidde med til, og 2, hvis I har nogle forslag til, hvad vi skal lave ellers. Så tusind tak for i dag, og jeg håber at se jer til det næste webinar, vi forhåbentlig også laver for inden alt for længe. Hej.